Vil du ikke lige fortælle, hvad det betyder for Aarhus, at campus rykker tættere på Midtbyen? Jamen, det er jo en fantastisk mulighed for at udvikle ikke alene en bydel i Aarhus, som kommer til at jo huse utrolig mange aktiviteter, men jo også at skabe en helt ny sammenhæng på tværs under Randersvej og få koblet det gamle campus sammen med det nye. Og så jo forhåbentlig også få en hel masse byaktiviteter ind, og det er der jo brug for en masse aarhusianere, der har lyst til at kaste sig ind i den diskussion og debat, fordi det bliver en helt ny bydel i vores by. Kan du ikke lige fortælle os lidt om, hvad det betyder for os som universitet at rykke tættere på Aarhus by? Vi har altid været tæt på byen. Universitetet udsprang af byen i 1928, da det blev grundlagt, og siden da, der har vi jo trivet i en perfekt symbiose med hinanden. Men nu er der faktisk en lejlighed til at komme endnu tættere på byen med vores nye Campus 2.0, og vi glæder os enormt meget til at udvikle det område, således det bliver til glæde for de studerende, for medarbejderne, men da ikke mindst også for byens borgere.